Vi kender alle sammen klokkeren fra Notre Dame. Historien om den pukkelrykkede klokker Quasimodo, den ondskabsfulde præst Frollo og den skønne pige Esmeralda. De fleste kender den nok i dag fra Disneys tegnefilm eller fra børnebøger eller forkortede udgaver, mens de færreste har stiftet bekendtskab med Victor Hugo's originale romanforlæg fra 1831. Og det er en frygtelig skam, for Victor Hugo's roman er et af den franske romantiks store hovedværker, og den indeholder meget mere end Disneys øh, sødeladende melodrama. Noget af det, der gør Victor Hugo's roman allermest interessant, også set fra en litteraturhistorisk synsvinkel, det er dens genopdagelse af middelalderens politiske og kulturelle og kunstneriske liv. Og det er det aspekt af Ygos roman, som jeg vil fortælle om i dag. Det vil jeg gøre ved at øh, fremføre to argumenter. Først vil jeg argumentere for, at Victor Hugo giver middelalderen en helt ny historisk betydning. Fra at være en mørk parentes i Europas historie, gør Hugo til en grundlæggelsesperiode hvor den franske nation tager sin begyndelse, hvor det franske folk begynder en rejse mod frihed, som kulminerer i den franske revolution i 1789. For det andet vil jeg argumentere for, at Hugo ikke bare er interesseret i middelalderen for middelalderens egen skyld. Faktisk kan man sige, at hans måde at beskrive middelalderen på også giver ham en mulighed for, at kommentere sin egen samtid, de politiske og kulturelle og kunstneriske emner, som optog sindene på den her tid. Grunden til, at det kan lade sig gøre, at man kan kommentere sin samtid gennem middelalderen, så at sige, det er, at den store konflikt mellem enevælde og folket, mellem tyranni og frihed, som i så i middelalderen, stadigvæk var højaktuel i Hugo's egen samtid omkring 1830, da han skrev sin roman. For på det her tidspunkt i Frankrigs historie, der var den gamle kongeslægt, som jo ellers var blevet grundigt afsat ved revolutionen i 1789, vendt tilbage til magten i skikkelse af den ultrakonservative Charles den der hverken brød sig om frihed inden for politik eller inden for kunst. Hugo's roman afspejler den her konflikt, og den blev skrevet på det tidspunkt i 1830, hvor Charles X blev afsat ved en revolution i Paris, den såkaldte juli revolution Den her revolution gav Hugo håb om, at folkets sag ville vinde i den her lange historiske konflikt, og Notre Dame de Paris. Klokkeren fra Notre-Dame afspejler det her håb. I centrum for Hugo's beskrivelse af middelalderen, der står denne her katedral, som romanen er opkaldt efter. Romanens franske titel er nemlig Notre-Dame de Paris, simpelthen. Her er ikke noget om nogle klokker, vores pukkelrykkede ven kommer først ind i titlen øh, i de senere oversættelser af romanen. Noget af det, der gør Notre Dame Kirken i Paris interessant, det er, at den tog 200 år om at blive bygget fra den første sten blev lagt i 1163. Den her lange byggetid, den betød, at kirken indeholder flere spor, den rummer spor efter flere arkitektoniske stilarter. Den er, som Hugo skriver, et overgangsværk. Mellem den romanske stil og den gotiske stilart. Her er det katedralen i Lissabon, der kan få lov til at illustrere nogle af de træk, som man normalt forbinder med den romanske arkitektur. Man kan se de små runde vinduer, den strenge symmetri i opbygningen, den de tykke murer og sådan en, en meget asketisk mangel på ornamentik. Det her giver et samlet indtryk af en bygning, der er næsten som et fæstningsværk, og som øh, signalerer strenghed, askese øh, og elitær orden. Hugo skriver i sin roman om den romanske arkitektur, at den er mørk og mystisk og trykkende. Den har en abstrakt ornamentik og er fyldt med hieroglyfiske symboler. Alt i alt så er det mere præstens værk end arkitektens. Og derfor er den, siger Hugo, gennemtrængt af en militær og teokratisk disciplin. Den romanske stilart alt i alt afspejler altså alt det ved middelalderen, som Hugo ikke kan lide. Det er det elitære, det teokratiske, undertrykkelsen, ufriheden. Den gotiske arkitektur, som Notre Dame de Paris for størstedelens vedkommende er bygget i, signalerer for Hugo noget helt andet. Her kan vi se, hvordan kirken er opbygget med spidsebuer de, de tykke mure, som kendetegner den romanske arkitektur, er blevet afløst af større glaspartier. Det ser man tydeligere her fra siden af. Det er alt i alt en mere åben arkitektur, en arkitektur, der interagerer mere med sine omgivelser. En arkitektur, der er opadstræbende og dynamisk i sit udtryk. Ugo, skriver om den her gotiske arkitektur i sin roman, at det ikke længere er præstens værk, men i stedet for arkitekten og de almindelige håndværkere, der står bag den. Og derfor bliver arkitekturen mere fri og lunefuld, mere progressiv og populær. Den rummer, siger Hugo, en, øh, en række elementer fra folkets fælles forestillingsverden og bærer præg af folkets umådeholdende fantasi. Det ser man blandt andet i øh, de her gargyler, som, som sådan nogle dæmoner trænger ud fra kirkens murer, øh, som fra et øh, folkeeventyr. Vi ser nogle flere af dem her, hvor de øh, placerer sig overalt på fasaden samtidig med de her meget forsirede og smukke øh, spier, som øh, ved skabelse har været overladt til håndværkernes øh, fantasi. For Hugo, der øh, bærer den her bygning altså præg af folkelighed, af frihed, åbenhed og dynamik. Den er på den måde, Hugo siger det på den måde, at hvert enkelt individ bærer sin sten til værket. Det, er, det betyder, at den gotiske katedral altså for Hugo også er et demokratisk symbol. Et symbol på en samfundsorden, hvor hvert enkelt frie individ... Hører til i helheden og får sin plads i den nødvendige helhed. Så den gotiske katedral er altså for Hugo symbolet på øh, en, en meget mere demokratisk folkelig arkitektur, kunne vi sige. På den måde, der udgør Notre Dame-katedralen et perfekt symbol på, den overgang, som Hugo ser i middelalderen, nemlig overgangen mellem det elitære og det teokratiske til en mere folkelig og fri øh, politisk orden. Så det her perfekte symbol, er altså, øh, som katedralen udgør, siger altså noget om den udvikling, som finder sted i middelalderen som sådan, ikke bare inden for kunsten, men også inden for den øh, politiske verden. Den her den her øh, politiske dimension af værket, den her overgang, den her frigørelsesproces som man ser i katedralen, udspiller sig også i værkets øh, dramatiske fortælling. I fortællingen om klokkeren Quasimodus opgør med faderfiguren Frollo. Fordi Frollo, han inkarnerer alt det som Hugo han forbinder med den romanske arkitektur. Frollo, han er asketisk og mystisk. Han er lukket og streng, elitær og en kirkens mand selvfølgelig. Quasimodo derimod er nærmest ren krop øh, og er ligesom katedralen, siger Hugo faktisk, nærmest sammensat af alle mulige forskellige dele. I starten af romanen, der øh, hersker Frollo øh, over Quasimodo, og Quasimodo han adlyder øh, hver eneste gang. Men i løbet af romanen undergår øh, Quasimodo en slags frigørelsesproces, en bevidsthedsgørelse. Og til sidst ender det med, at han øh, kaster Frollo ud over øh, kirkens tårn, og slår ham ihjel på den måde. Og han står altså som den symbolske sejrherre øh, over Frollo i kampen om kirken. Så på samme måde som den øh, gotiske stilart vandt over den romanske kan man sige i bygningen af katedralen så vinder Quasimodo altså i sidste ende over Frollo. Det skal ikke øh, helt forstås sådan at at øh, Quasimodo dermed øh, udgør menneskehedens øh, sidste udviklingstrin for øgod der er det her starten på en historisk proces. Men ligesom den ligesom den, øh, den store gotiske katedral er bygget af tunge sten der st ligesom stræber opad og åbner sig opad mod himlen, således er Quasimodo altså også en nærmest sådan dyrisk skikkelse, der får et glimt af evigheden og tager det første skridt i en historisk udvikling. Den vigtige pointe her, det er, at den her makrohistoriske dimension af Quasimodos kamp mod Frollo, den får man ikke med, hvis man ikke kender kirkens og katedralens symbolske betydning. Og det er præcis det, som Disney og de forkortede udgaver af romanen undlader. I deres version der bliver kampen mellem Frollo og Quasimodo til en slags sådan eviggyldigt moralsk opgør mellem det onde og det gode. Men i Ugo's roman får den her øh, individuelle personlige historie et meget, en meget større betydning, en meget bredere betydning. Netop fordi den bliver koblet til kirkens, kirkens symboliske betydning, bliver det til en fortælling om den franske historie, om den franske nations udvikling og bevægelse mod frihed. Som nævnt, så var den her øh, rejse mod frihed endnu ikke afsluttet på Ygos Egen samtidig. Der var stadigvæk store konflikter i samtiden mellem det gamle regimes repræsentanter og de her nye, mere liberale idéer. Og de støttede sammen i den juli-revolution i 1830, som jeg allerede har nævnt. Og som Delacroix berømte billede er en hyldest til. Hugo's roman er altså på en gang en middelalderroman, en historisk roman og en samtidsroman der behandler øh, den her stadigvæk meget voldsomme og pågående konflikt øh, i øh, det franske politiske, men også kulturelle og kunstneriske liv. Det første punkt som man kan sige, hvor man kan sige at øh, Hugo's roman er på øh, konfliktkurs med Charles X's konservative regime, det er i det helt simple faktum at Hugo han gør en præst til skurken. I sit værk. For noget af det, der kendetegner Charles X's regeringsperiode, det er, at den forsøger at genetablere de bånd mellem øh, den katolske kirke og staten, som den franske revolution jo ellers havde været med til at øh, sønderbryde. Den her udvikling var mange franske liberale, og altså også Hugo, meget kritisk overfor, og man kan se den her kritiske indstilling i beretningen om Frollo's storhed og fald. Man skal nok ikke helt forstå det som en kritik af kristendommen som sådan, men øh, fordi man kan faktisk godt i Yugo's roman se en slags åbning mod en anden fortolkning af kristendommen i stedet for. En, en, et forsøg på at tale for en kirke, som er mere åben og dynamisk og i overensstemmelse med demokratiske principper, frem for den kirke, som er øh, elitær og teokratisk og forbundet med det gamle enevælde. Men også på kunstens område var Charles X's regeringstid meget konservativ. Den officielle kunstdoktrin var klassicismen, og klassicismen er præget af øh, kravet om, at man efterlever gamle klassiske normer for, hvordan man skriver et godt digt osv. Hugo's portræt af den romanske stilart kan faktisk læses som en slags allegori over det, han mener om den klassicistiske kunstart. Omvendt kan man sige, at hans øh, hyldest til den gotiske øh, arkitektur er en slags indirekte hyldest til den romantiske litteratur og øh, kunst. For også romantikerne hævdede jo øh, kunstens frihed og var meget optaget af, at deres kunst skulle afspejle det folkelige krav om politisk frihed. Så på den måde var romantikken altså en slags aftager til gotikken for Hugo. En videre var det en provokation mod det gamle regime at rehabilitere middelalderens kunst overhovedet, sådan som Hugo gjorde, fordi de øh, øh, antik elskende øh, dogmatikere, som sad øh, i det officielle regime, de havde middelalderens kunst og anså den for at være for mørket og for krøblet, men Hugo, var jeg ikke helt alene om den her genopdagelse af middelalderen. Faktisk kan man sige, at den kendetegner romantikken bredt som en europæisk kulturstrømning. I Frankrig har vi for eksempel Prosper Mérimée, som skriver begejstret om middelalderen, og i Danmark kender vi middelalderdyrkelsen fra romantikere som Øenslæger og Ingemands historiske romaner. Alle sammen tager de middelalderen som udgangspunkt i et forsøg på at og forankre nationen historisk og kulturelt. Den her genopdagelse af middelalderen i Frankrig fik rent faktisk øh, stor, rent praktisk betydning også. Efter juli kom der en ny konge, Louis-Philippe, til magten, og han tog middelalderarkitekturen til sig og forsøgte på at bruge noget af dens øh, nyvundne øh, aura til at øh, legitimere sit styre historisk og kulturelt i befolkningen. Det betød, at en række af de middelalderlige bygningsværker i Paris, der på det her tidspunkt stod og hensmuldrede, de blev erklæret for bevaringsværdige. En del af dem var på, på vej til at blive revet ned osv., men de blev bevaret, så i dag, når vi ser på Notre-Dame de Paris og middelalderarkitekturen i Paris i det hele taget, så er det ikke mindst Victor Hugo og de andre, nogle af de andre franske romantikers fortjeneste, at vi kan vandre rundt og se på den så velbevaret, som den er i dag. I dag står Notre Dame-kirken som et symbol på øh, den franske nations øh, kulturelle øh, enhed og historie, og det er ikke mindst Victor Hugo's fortjeneste. Jeg indledte den her forelæsning med at sige, at Ugo's roman rummer meget mere end Disneys øh, tegnefilm. Og det håber jeg nu at have vist. For, for det første kan man sige at Hugo han giver os et øh, ganske nyt billede af middelalderens kultur og politiske og kunstneriske liv. Samtidig så kan man sige at Hugo formår at gøre denne middelalder levende og interessant for sin egen samtid. Det gør han blandt andet ved at forene den store historiske udvikling med en personlig historie om en ydmyg klokkers øh, personlige frigørelse fra en sin mesters å. På den måde, ved at kombinere de her niveauer, samtidig med, at Hugo er en fantastisk fortæller, og samtidig med, at han formår at inkludere et stort og farverigt persongalleri i sin roman, på den her måde skaber Hugo med klokkeren fra Notre Dame, et af den romantiske litteraturs helt store højdepunkter.